Rune. Rune. Her. Rune. Der er meget blod her. Det er ulækkert. Hvis der kommer politi, så er der bare ikke noget at gøre. Det er en skidragt, vi har købt i en genbrugsforretning. Med det formål, at den skal ud og hoppe i containere. Og det er det, vi skal til at gøre nu. Jeg skralder, og så lugter det bare en lort. Altså. Jeg kan ikke se, hvad der er, altså, hvad der er at være flov over. So messed up, I want you here. In my room, I want you here. Now we're gonna be face to face. And I'll lay right down in my favorite place. And now I wanna be your dog. Now I wanna be your dog. De første gang, jeg var ude og skralde, det var i sådan en folkekøkken sammenhæng, i et eller andet form for politisk miljø, hvor det var fuldstændig accepteret, så der var ikke noget sådan pinlighed. Tværtimod, eller sådan, eller det var bare sjovt, og så, altså, når der kom folk udefra, så var det bare sådan, ja, de måtte gerne stå og kigge, hvis de synes det var mærkeligt, og det var ikke, altså, det var ikke mærkeligt. Det mest, jeg har oplevet det nogle gange, hvis man har gjort det for eksempel en fredag eller en lørdag, og været, hvad er det? Nogle bedre. Okay. Og været ude selv måske nogle gange i den der dragt der. så kan man godt sådan, ja, så kan det godt nogle gange, men det føles lidt lousy, men det er sgu sjældent, og jeg sådan har jeg det ikke mere overhovedet. Altså det er klart, at det mad, vi taler om her, som er værd at samle op fra containerne, og som kunne være interessant at sælge til medarbejderne, det er jo ikke mad, som er fordærvet eller for gammel. Jeg hedder Carsten Lunding, og jeg er chefkok hernede på Spiseriet, som er kantine for Mellemfolkeligt Samvirke her i København. Da vi har gået og vendt skruen nogle gange med, hvordan vi skulle forholde os rent madlavningsmæssigt, så slog det os pludselig, at en af de ting, der ville være meget oplagt at gøre noget ved, det var alt det madspild, vi havde. Et meget godt eksempel på ting, som vi laver om til noget andet, det er også vores rugbrød, som vi bager selv. Og hvis vi har for meget af det, så kan vi enten bruge det til øllebrød, som vi serverer til morgenmad nogle gange, som de unge faktisk ret godt kan lide. Og når det så har været øllebrød, og hvis det ikke er spist op af gryden, så kan man faktisk bruge resten af øllebrøden til at bage honningkager af. Så det er altså noget, der går fra at være brød, til at være øllebrød, til at være kager til sidst. Og det er helt sådan hygiejnemæssigt helt forsvarligt, og det synes jeg også er et eksempel på en rigtig god måde at udnytte rester på. Så ofte det er, hvis de nu for eksempel har 10 eller 15 tilbage af den her varegruppe, og de så skal til at have nogle nye varer på hylderne, så har de ikke nogen steder at stille dem, og så tror jeg, det ryger ud. 1, 2, 3. Det var meget godt. Det var absolut udmærket. Der er altid helt friskt bagerrugbrød fra bageren, som stadig er, altså det er nærmest stadig, varmt. Det er helt blødt. Og så at de her Valsolille juice, som er meget, meget dyre til daglig, men er en virkelig lækker juice, de er der også altid. Så det varierer lidt, om de er for gamle eller ej. Og så det her, det er sådan en special thing i dag. Ja, så er der bare sådan lidt rødfrugter og lidt morgenmad, det er altid dejligt. Alt hvad supermarkederne smider i containeren af fødevarer, det er råt og ubetinget madspild. For mig at se er det noget, som især opstår, hvis man lukker sit system rigtig meget. Altså her tænker jeg på, hvis vi, for eksempel hvis man har et supermarked, og man har den holdning, at varerne må kun blive solgt til kunder i supermarkedet. De må ikke f.eks. blive solgt til lavere pris til de ansatte, eller givet væk, når dagen er slut til sultne eller hjemløse i København, eller hvad det nu kunne være.
Hvis man har sådan et lukket system, hvor der er helt bestemte regler for, hvad tingene må bruges til, og hvis ikke de kan blive brugt til det, så skal de smides ud. Altså for mig at sige, er det sådan, rester opstår. Det opstår kun i lukkede systemer. Det er nogle gange, når man møder andre, så altså, der er helt sikkert nogen, som gør det mere af nød og synes, det er langt mere pinligt, end vi gør. Altså det man kunne gøre, det var jo, at man kunne begynde at give mad væk, i stedet for at smide det ud til folk, som gerne ville have det på eget ansvar. Det ville være en mulighed, tænker jeg, som ville være vildt fed at give det til folk, der lavede folkekøkken, og sige sådan, stille en kasse pænt frem med varerne, og så sige sådan, her, lav noget mad til nogle mennesker, der ikke har så meget. Det vil være en god løsning på det, synes jeg. Så vi tror meget på, at det der med, at man åbner sine systemer op for andre, at det er en god måde at nedbringe rester på. Da vi startede med at lave folkekøkken her, der var det sådan ret meget en del af konceptet. Der skrællede vi altid. Jeg hedder Sara, og jeg er aktiv i Folkets Hus, som er det hus, vi står foran af. Det, der blandt andet foregår, er folkekøkken, som er det, jeg er aktiv i, hvor vi laver mad hver mandag. Det koster ikke noget i princippet, det er donationer, så hvis man har en skilling, så giver man den, og har man den ikke, så gør man ikke. Jeg synes, at det er fuldstændig absurd, at man smider så meget mad ud, og jeg kan ikke se, hvorfor man ikke kan genbruge nogle af de der ting. Der er jo masser af folk, som lægger frivillig arbejdskraft i det her køkken, for eksempel. Der er jo ikke nogen, der får løn for det. Plus, at jeg synes, at folk, der lever i et samfund, bør også vide, hvor mange ting, der bliver smidt ud. Altså, jeg tror ikke, at der er ret mange mennesker, der ved, at en tredjedel af alle fødevarer i Danmark bliver smidt ud. Folk går jo vildt meget op i det som regel. Den der kok på Mellemfolkeligt Samvirke, der vejer og sådan, holder styr på alle de ting, han smider ud, og prøver at sådan, bekæmpe den her tendens til bare at smide alt muligt ud, ikke? Og prøver at genbruge ting. Og det gælder jo for eksempel også alle de ting, som supermarkederne smider ud i containerne, som jo er et yndet netteudflugtsmål for mange unge her i København, som altså kollektiver og kollegaer og sådan noget, som render rundt om natten og skralder. Og det er jo nærmest, nogle steder er det jo nærmest sådan, så butikkerne fører krig mod dem, der skralder. Jeg ville nærmest sige, at det var da dejligt, at der var nogen, der ville bruge maden, i stedet for, at vi skal smide den ud. Men der er nogle supermarkeder, der bruger penge på at sætte en masse låse på deres container og have vagtværn til at køre rundt om natten. Og nogle af dem smider også maling og klor, altså endnu flere varer ned i containeren. Lige at vente. Der står lige noget på altanen der. Måske ikke helt risikoen værd. Problemet er, at bøden for at hoppe over det der hegn, den er 1.500 kroner, og det gider vi bare ikke rigtigt.